Ja, den står. Oh my god. Den dykker nu. Stik nu fingeren ned, William. Den står vildt bedre for at kysse dig. Den er gået væk. Stop. Prøv at gå herhen. Nej, men du skulle stoppe den. Nå, Boyfriend! William, din kæreste går væk. Stoppede den. Skal du tisse, Frida? Er det kæmpe?